Hej. Jeg kan trylle. Og se. Den kan blive på min hånd, og jeg kan tage den ned igen. Der er sådan en fugl her. Den kan også trylle. Nej, det kan den ikke. Det var bare sjovt. Se den næsen på den. Det er rigtig godt at trylle med. Er det ikke rigtigt? Du kan også trylle. Jo. Jeg kan også trylle. Det er stærkt. Der er det stærkt. Se. Kanin. Kan jeg tage hænderne sammen? Det er tryllekunst. Øj. Den kunne jeg forstå. Jeg kan trylle mig op til kæmpe hjørnemand. Den kan jeg. Synes I om det? Hov. Nå. Må jeg se, jeg kan også med næsen. Ups, den faldt af. Chicken spæver. Det er godt at trylle. Chicken spæver.